Velkommen til den her lille guide til, hvordan man laver sin egen e-mailadresse på Gmail. Først åbner du din browser. Prøv at skrive Gmail op i vinduet nu. Så går du ind, så vælger du heroppe opret en konto. Så er det tid til at angive sit navn, og her vælger jeg bare at kalde det for Anna Andersen. Velvidende, at der godt kan være en, som hedder det i forvejen. Vælger et brugernavn, som vil være den e-mailadresse, som du vil komme til at have bagefter med efternavnet herover, som hedder @gmail.com. Så Anna Andersen. Og hvis nu Anna Andersen er født i 1970, så kunne man vælge at kalde den det også. Jeg gætter på, at der er garanteret nogen, der hedder Anna Andersen i forvejen. Så prøver vi at oprette en adgangskode, og jeg prøver bare at oprette en her. Jeg tror, jeg finder en lidt bedre kode her. Vi prøver at se, om vi kan huske den igen her. Og så er det tid til at angive en fødselsdato. Vi leger bare, at Anna Andersen her er født den 1.1.1970. Telefonnummerformatet blev ikke godkendt. Vi prøver. Så må I på forhånd undskylde, hvis der er nogen af jer, der har det telefonnummer herude. Adgangskoden vil jeg også gerne bede om en gang til. Ja. Og igen en af de her herlige koder, som vi vil forsøge os med. Og den geografiske placering, og vi accepterer at prøve at gå videre til næste trin. Og vupti, nu har vi oprettet en profil her, som hedder Anna Andersen. Og automatisk så får vi en Google Plus profil. Google er det sociale medie, som Google har introduceret, og man kan tilføje et billede. Det vil vi ikke at gøre, vi går videre til næste. Og så er den oprettet. Men velkommen til din nye Gmail. Håber du får fornøjelse af den.